Du behøver ikke holde den. Du kan bare holde den sådan her. Hvorfor? Fordi det andet, der kan du... Linus, det er en dum idé. Linus, se. Det er det der er dumt ved det. Sådan her, ikke? Se. Kom. Helt. Og vil I se vores mærker? Det der er stikker. Og det her er mit dårligste hold, jeg har. Det. Og så... Lort. Nej. Barcelona er det dårligste hold. Linus. Linus, så står du stille. Jamen, så tager jeg den bare. Nej! Okay, så står jeg stille. Så. Nu skal jeg være. Lad være, Linus. I believe I'm fly. The sky. I'm blim, I'm fly. The sky. I'm Ja, I kommer lige ned i lommen. Linus, lad være. Lad være, Linus. Linus, lad nu være. Gå. Sådan der. Godt, nu står vi oppe i et træ. Nu skal vi ned. Crossbar. Der sagde det. Det ser ud til at være et godt et. Ja, det Nom. Carrot. Here's my carrot. Skal vi tage den op? Jeg vil bare smage den. Jeg vil bare gerne smage den. Ja. Kommer lige til at vente lidt. Ja. Vi ses lige om lidt.
Sådan der, så er jeg tilbage. Den er meget god. Meget sød faktisk. Jeg kommer lige til at lægge her lidt. Sådan der, så kommer jeg til. Den der. Hov. Jeg tror også, det var alt på den her video. Bye bye.